Vi er Anonymous. Vi har hørt på deres klagesang om, at sex med børn ikke nødvendigvis er misbrug. Vi har læst deres websites, studeret adfærden og kan ikke acceptere dem som en del af internettet. Det er ikke okay at opfordre til at have seksuelle relationer til børn. Anonymous har alt for længe kigget på, mens pædofile i Danmark misbruger deres ytringsfrihed. Det den danske pædofile forening har gang i, er dybt forkasteligt og fortjener vores handling. Vi starter med at kappe hovedet af dragen, de danske pædofiles hjemsted. DANPEDO.info. Denne webside vil blive slettet fra internettet 1. december 2011. Der vil derefter blive udført omfattende operationer mod pædofile i Danmark. Det er ikke ytringsfrihed at skrive om, at børn også kan være seksuelle med voksne. Anonymous vil derfor jagte pædofile i Danmark og slette deres eksistens fra internettet. Har du lyst til at dyrke sex med børn, så forstår vi efter dig. Anonymous er sammen. Vi tilgiver ikke. Vi glemmer ikke. Forvent os.